Nu skal vi til et vaskeægte eventyr, så lad os lige sætte stemningen, så den passer til året 1823. Sådan. For dengang, for 189 år siden, der skrev H.C. Andersen en skolestil, han kaldte for tællelyset. Og det kladehæfte kom i dag verden til gode. Gemt væk i en kasse blev den håndskrevne historie nemlig fundet i Andersens egen fødeby, Odense. Så her er fortællingen om et helt nyt eventyr. Der var engang en pensionist fra Middelfart, som jævnligt havde sin gang på Landsarkivet i Odense, hvor han gravede i slægters historie. Så tog jeg den allernederste kasse og gik herind, og så tog jeg det allernederste chatek, og så var det ligesom det der manuskript, det sprang simpelthen op i hænderne på mig. Manden, som var lokalhistoriker, havde en særlig flair for dokumenter. Og jeg var klar over, at det var helt specielt, så jeg gik op til arkivaren og sagde, jeg har fundet noget her. Og arkivaren ringede straks til Odenses fremmeste ekspert i gamle skrifter. Det synes jeg var gevaldigt spændende, så jeg sprang op på cyklen og cyklede ned. Og så blev jeg så præsenteret for det her lille fine hæfte. Et hæfte på bare 5 sider, men hvilke sider? Da man så bladet om og så, at der stod tællelyset, og at der så var en historie, som man aldrig nogensinde havde haft kendskab til før, så blev jeg overrasket. Historien var skrevet af den odenseanske digter Hans Christian Andersen, da denne var ganske ung. Og nyheden nåede straks til hovedstaden, til Rigsarkivaren. Men jeg vil godt kalde det breaking news, og det viser jo, at selv i gamle arkiver er der ting, der er aktuelle og breaking news i dagens Danmark. Stor var glæden også i udlandet, for hele verden kendte den danske digter. An early work by the famous children's author Hans Christian Andersen has been uncovered in Denmark. The work's called The Tallow Candle. Og i Odense. Vi sitter nu i fødehuset til H.C. Andersen. Hvor længe bodde han egentlig her? Fik eksperten travlt med at fortælle historien videre, og det samme gjorde lokalhistorikeren. BBC og Norge, jamen det blev ringet op fra Norge her til morgen også, mens jeg havde TV2 hjemme hos mig i stuen. Og Tyskland. Med at fortælle det dejlige, der var sket. Jamen det er jo et eventyr i sig selv at dykke ned i nogle arkiver og simpelthen finde sådan et væsentligt bidrag til H.C. Andersens livshistorie. Ja, det er ganske vist. Og hvis du har fået lyst til at læse hele det nye gamle eventyr, så kan du finde det på vores hjemmeside tv2.dk.